Begrebet emblem kan også tolkes som et symbol eller et kendetegn. Hvem kender ikke den yderste konsekvens? Et badge med et politisk budskab, eller den diskrete lille logenål, der fortæller, at bæreren har et særligt tilhør. Brocherne i dette afsnit, og der vil I kunne se nogle af dem lige om lidt, er tilegnet den private zone, hvor der er masser af plads til at lege med materialer, teknikker og fine detaljer. Her kan en stump mos have lige så stor værdi som en guldknap, ligesom en lille gummiring i samspil med 2 facetslebende knapper kan tilføre en diskret sweater eller bluse et helt nyt udtryk. Det at ville pynte sig, eller vil pynte op, pynte sig eller fremstille et ting til pynt er ikke nogen ny opfindelse. Politikens synonymordbog har indtil flere festlige henvisninger til begrebet og hvordan det har været brugt. En gælder dekorationen af en festdragt, en anden det at runde en pynt, som sejler godt nok, og en tredje det at være lettere beruset. Jeg ved ikke, om det er derfor, vi har valgt, at vi skal have noget at drikke i dag. I kogekunst tales om at ville pynte på noget, så det ser ud af lidt mere, end det reelt er, og i boligen pyntes op ved særlige lejligheder. Hvem kender ikke udtryk som julepynt, påskepynt eller bordpynt? Og i ordbog over det danske sprog er der blandt andet henvisning til det nordtyske udtryk pynte, der betyder i god orden eller smuk form, og det franske begreb mettre en point, der kan tolkes som det at foretage et bevidst valg. På dansk brugte man tidligere udtrykket at være i sin pynt eller i pynten, det vil sige i pyntet stand fint påklædt.